Nu skal vi se lidt på, hvordan vi kan bruge Maxima til at løse ligninger med. Vi har et menupunkt, der hedder ligninger her, og det første og mest grundlæggende underpunkt, det er punktet, der simpelthen hedder løs, som vi kan bruge til at løse almindelige førstegrads, altså lineære ligninger, og det er også ganske glimrende til at løse andengradsligninger med. Hvis det er andre typer af funktioner, der er involveret, andre typer af ligninger, så kan det være nogle af de andre menupunkter, vi skal bruge, som for eksempel den, der er bestemt løspunkt, men det kan vi lige vende tilbage til. Lad os prøve at starte med at løse en ganske almindelig lineær ligning, så jeg vælger ligninger og punktet løs, og så kan jeg indtaste min ligning her, for eksempel hvis jeg har en ligning, der hedder 3 gange x plus 7 er lig med minus 2 gange x plus 5. Den skal løses med hensyn til x, som der står standard her i variabelfeltet, så jeg trykker OK. Og så får jeg svaret, som er, at ligningen har løsningen, der hedder x lig med minus 2/5. Ligningsløsningen er jo noget, vi bruger i mange sammenhænge, men blandt andet til at bestemme skæringspunkt mellem funktioner, så jeg kunne jo lige definere et par lineære funktioner og prøve at beregne skæringspunkt mellem dem. Så hvis jeg nu definerer funktionen f af x med forskriften 2/3 x plus 4, og en funktion g af x med forskriften minus x plus 8, så vil de to lineære funktioner have et skæringspunkt, fordi de har forskellige hældning, og vi kan lige prøve at tegne dem. Ganske almindelig 2D-graf af de her to funktioner. f af x, g af x skriver jeg jo i udtrykket her i plotvinduet for at tegne begge funktioner. Jeg prøver at tegne fra minus 5 til plus 5 i første omgang. Og vi nok lave et billede her lige om lidt, når Maxima lige er færdig med at tænke. Der har vi billedet af de to funktioner, f af x og g af x. Og de har selvfølgelig tydeligvis et skæringspunkt, som ligger her et sted. Vi kan ikke aflæse det helt præcis eller særligt præcis på grafen, men vi kan se, at det er omtrent ved 2,1 eller andet på x-aksen, at skæringspunktet ligger. Men jeg kan jo løse ligningen, der hedder f af x lig med g af x, og det gør jeg jo ganske enkelt ligesom før. Jeg går op under ligninger og løs. Og eftersom jeg jo har defineret de to forskrifter, så kan jeg jo bare skrive, at ligningen hedder f af x lig med g af x. Jeg vil gerne have den løst med hensyn til x, så det er OK. Den eksakte løsning er altså, at x er lig med 12/5, eller hvis jeg gerne vil have det i decimaltal, kan jeg jo lige tage en talformat og så to float 2,4. Så det er altså ved lige præcis 2,4 på x-aksen, at skæringspunktet ligger. Skulle vi lige for god ordens skyld også finde y-koordinaten til skæringspunktet. Det gør vi jo selvfølgelig bare ved at beregne f af 12/5. Nu skal jeg skrive ordentligt f af 12/5, eller g af 12/5. Jeg kan jo bruge begge funktioner, de skulle meget gerne give det samme, og det gør de selvfølgelig også 28/5, eller i decimaltal 5,6. Så konklusionen her er altså, at skæringspunktet mellem de to lineære funktioner ligger i punktet, der hedder 2,4, 5,6 på y-aksen. Det var et eksempel på et par eksempler på almindelige lineære ligninger. Vi kan selvfølgelig også komme ud for at skulle løse eksempelvis en andengradsligning. Det kan vi gøre på samme måde, ligninger og så løs. Og så kan vi indtaste den andengradsligning, vi gerne vil have løst. Eksempelvis hvis jeg nu havde noget, der hedder minus x i anden plus 3 gange x, skal være lig med minus 4x minus 8. Og så trykker jeg det igen med hensyn til x selvfølgelig, så jeg trykker OK, og får så svarene, nemlig at der er rent faktisk to løsninger på den pågældende andengradsligning, nemlig både x lig med 8 og x lig med minus 1. Og det er en af de smarte ting ved netop det her første menupunkt under ligninger, det der bare hedder løs, eller solve, hvis det er en engelsk udgave af Maxima, man bruger, at når vi bruger den på lineære funktioner og på andengradsfunktioner, for det første giver den os løsningen eksakt, og for det andet så giver den os alle løsninger, hvis der er mere end en, som der jo
eksempelvis kan være ved andengradsfunktioner og andengradsligninger. Så får man helt automatisk begge løsninger. Til gengæld, det som så er begrænsningen ved det her menupunkt, der hedder løs, det er, at den er kun rigtig velegnet til netop lineære funktioner og andengradsfunktioner. Hvis vi skal ind og løse andre typer af ligninger, eksempelvis eksponentielle ligninger eller ligninger med blandede funktionstyper, for eksempel hvis vi har en lineær funktion og en eksponentiel funktion, vi ønsker at finde skæringspunkt mellem, ja, så kan vi ikke bruge den her løs funktion, fordi den simpelthen ikke kan håndtere den type af ligninger. Der skal vi over og bruge noget andet, og det som man velegnet at bruge der, det er funktionen, der hedder bestemt nulpunkt. Den vil jeg også godt illustrere, men lad os tage et eksempel. Vi har jo vores lineære funktioner fra før, f af x og g af x, som er defineret. Jeg kunne jo lige definere en tredje funktion, jeg kan kalde den h af x, og den bliver defineret som en eksponentiel funktion. Den kunne for eksempel hedde 3 gange 1,2 opløftet i x. Der er en lille eksponentiel funktion her, den kunne jeg godt tænke mig lige at tegne i et koordinatsystem sammen med eksempelvis f af x. Det gør jeg, f af x, h af x vil jeg gerne have tegnet i samme koordinatsystem her. Okay. Sådan. Og det kan være, at jeg lige skulle tegne den lidt længere. Vi kan godt se, at de to funktioner, de har faktisk, deres to grafer har faktisk to skæringspunkter. Men jeg vil godt have min x-akse lidt længere, så jeg tegner den lige igen. Det kan jeg gøre ved at bare gå op og rette her. Sige, at x-aksen i stedet for at gå fra minus 5, så skal den gå fra minus 8 til plus 8 eksempelvis. Sådan der. Så kan vi se det lidt tydeligere. Vi har vores lineære funktion med den blå graf, og vores eksponentielle funktion med den røde. Og som sagt, de har jo tydeligvis to skæringspunkter, som vi kunne være interesseret i at finde. Og det vil sige, at vi skal ind og løse ligningen, der hedder, at f af x er lig med h af x naturligvis. Men den ligning kan jeg ikke løse ved hjælp af den, der bare hedder løs. Jeg kan godt prøve, men jeg får ikke noget særligt brugbart svar ud af det fra Maxima. Jeg får bare en lidt underlig omskrivning af et x-udtryk. Så den sletter jeg lige igen. Nej, i stedet for, som sagt, kan jeg bruge den, der hedder bestemt nulpunkt. Som selvom selve ordlyden jo antyder, at den kun kan bruges til at bestemme nulpunkter for en funktion, så er den rent faktisk ganske glimrende lavet til at løse ligninger. Så jeg tager og siger bestemt nulpunkt, og skriver min ligning igen. Stadigvæk selvfølgelig f af x lige med h af x, hvis det er de to funktioner, jeg arbejder med. Jeg vil løse den med hensyn til x. Det som så er en lille ekstra besværlighed ved den her bestemt nulpunkt i forhold til løs menupunktet, det er, at man skal angive en nedre og øvre grænse. Altså man skal angive et interval på x-aksen, hvor vi søger løsningen indenfor. Og kigger vi på skæringspunktet her, ja, så kan vi jo se, at det ligger jo i hvert fald et eller andet sted mellem minus 6 og minus 2 på x-aksen. Så det angiver jeg som nedre og øvre grænse på x-aksen. Minus 6 til minus 2. Et eller andet sted indenfor der ligger skæringspunktet. Det kommer så ikke så nøje, hvor tæt vi går på. Det skal bare være, altså om det er et lille eller stort interval, vi laver, det er sådan set lige meget. Vi skal bare være sikre på, at et eller andet sted inden for de to grænser, jamen der har ligningen den løsning, vi er interesseret i. Trykker OK. Og så har vi løsningen her, at x-koordinaten til skæringspunktet her, det er minus 3,713 cirka. Jeg kan selvfølgelig på fuldstændig samme måde finde det andet skæringspunkt, altså x-koordinaten til det andet skæringspunkt, igen med at gå ind og bestemme nulpunkt. Det er stadigvæk med samme ligning selvfølgelig, f af x lige med h af x. Men nu er det jo så med en anden nedre og øvre grænse. Nu kan jeg jo se, at skæringspunktet ligger et sted mellem 4 og 6. Så jeg indtaster 4 og 6 som henholdsvis nedre og øvre grænse den her gang. Og får så den anden løsning som her, at x den er 4,8. Det ser også ud til at passe rigtig fint på figuren her. Og ligesom før kan vi selvfølgelig bestemme de tilsvarende y-koordinater ved at indsætte i enten f af x eller h af x for hver af de to skæringspunkter. Skal vi lige gøre det. F af procent O32. Vi kan jo referere til output 32 for at indsætte det pågældende tal i funktionen f. Så har vi, at skæringspunktet her har en y-koordinat, der hedder 1,52. Og tilsvarende, hvis jeg tager f af den
anden løsning, den her, som hedder %O33, hvis jeg refererer til output-linjen. Så har vi noget, der hedder en y-koordinat, der hedder 7,2 cirka. Og det ser også rigtig fornuftigt ud i forhold til grafen heroppe. Så for lige at opsummere ligningsløsning i Maxima. Hovedmenupunktet hedder ligninger. Løs er rigtig, rigtig velegnet, hvis det er almindelige lineære ligninger eller andengradsligninger, vi skal løse. Den her, der hedder bestemme nulpunkt, kan vi bruge til alt andet. Den kan også bruges til lineære og andengradsfunktioner selvfølgelig, men der er det bare nemmere at bruge løsfunktionen. Fordi når vi skal bruge den, der hedder bestemme nulpunkt, så kræver det lidt ekstra af os. Det kræver, at vi selv går ind og angiver et interval, en nedre og en øvre grænse for intervallet, hvor ligningen skal søges i.